På Børsens e-learning-portal I Love Office hjælper vi dig med at gøre din dagligdag lettere. Med programmer som for eksempel Excel, Word og PowerPoint. Sidder du også med mange projekter, stramme deadlines og arbejde, der hober sig op, og ønsker dig, at der må være en lettere måde at få lavet tingene på? Hos iloveoffice.dk lærer du dine mest benyttede programmer bedre at kende, så du kan få løst dine opgaver mere effektivt i din hverdag og blive hurtigere færdig med dit arbejde. Her finder du videoer, der på en forståelig måde gennemgår de mange forskellige muligheder i programmerne, og du kan tage vores kurser i dit eget tempo, når det passer dig. Når du er kommet godt igennem dit kursusforløb og føler dig klar til at teste din viden, kan du tage eksamen og printe din certificering ud og hænge den over skrivebordet som bevis på dine færdigheder. Og så er du klar til at holde længere frokostpauser og have mindre overarbejde. Du kan tage et Børsen e-learningskursus på et par timer, uanset om du er på arbejde, i sommerhuset eller derhjemme. Vi har allerede mere end 300.000 tilfredse brugere. Tilmeld dig nu og få en demoadgang til de mest populære lektioner helt gratis.